Vi har nogle enkelte nogle imellem, men det er sjældent, at vi får dem ind. Det er de mindre slagterier, der har de økologiske grise. Der har du selvfølgelig bedst med en konventionel gris eller en økologisk gris? Altså, for mig er det lige meget, om det er en konventionel eller det er en økologisk. Altså, det jeg går op i, det er, om den har det godt i dagligdagen. Og så er det jo lige meget det økologiske. De kan også have det skidt til om det økologiske, selvom folk går meget op i det i dag. Men det kan man så selv til ved landmænd. Det er det, der betyder noget. Hvor mange grise slagter I løbet af en dag? Vi slagter lige pt. Slagter vi ca. 12.000 griser om dagen. 62.000 om ugen i øjeblikket. Det bliver nogle stenstykker. Det var det. Mange tak for det. Selv tak. Vi skal have spurgt dig omkring, om I selv slagter de her svin, eller om de kommer på et slagteri. De kommer på et slagteri. Vi kører dem selv med vores egen trailer til slagterhus. Med grisene? Med grisene, ja. Okay. Så det er ikke, altså det er noget, de kender. Det er noget, de kender til, når de er transporteret. Okay. Så vil vi høre, om det er en myte, som er rigtig eller falsk, at de økologiske grise, de har krølle på halen, om de så er glade svin, eller om det bare er... Det er ikke nogen myte, det er rigtigt. Er det det? Ja, og det er fordi, vi klipper ikke halestumpen af, som konventionelt gør. Så konventionelt grise, de kan jo ikke have krølle på halen, for der er ikke andet end et lille stykke. Nej. Vores har krølle på halen. Okay. Og det er gerne et signal om, at det trives, der er krølle på. Er det dyrt at holde økologiske grise i forhold til konventionelle? Ja, men det er svært at sige dyrt, for hvad er dyrt? Altså, men det er klart, at de er ikke så hurtige om at vokse op. Derfor koster det jo lidt mere, fordi de have mad i noget længere tid. Så derfor bliver det økologiske svinekød også dyre. Hvordan er forholdene for, altså nu har du lige fortalt, at I kører dem i trailer, ja. Men hvordan er det for de konventionelle svin? Jamen det er også lidt forskelligt. Der er mange landmænd, der har deres egen transportsystem, hvor de kører til slagteriet i en stor vogn. Og nogen får hentet med vognmand, hvor de er i flere etager. Men det er lidt forskelligt. Altså, hos os der er det jo med halv i traileren, så vi har det godt, som vi kører. Men kan der godt, altså står de tæt, eller er det sådan? De står ikke ret tæt. Nej. Hvor mange har I af svin? Jamen, altså lige nu er der 19, så det skifter lidt. Efter jul, så har vi holdt små grise. For 14 dage får vi nogle små grise igen, vi køber ikke fra andre. Så er vi oppe af 30-40 stykker. Det skifter lidt. Men så skal I dem selv ud her? Ja, så kommer de her tilbage, og så passerer slagteren. Hvorfor valgte I at have økologiske grise i forhold til konventionelle? Jamen altså, vi valgte at være økologer, dels fordi dyrevelfærden synes vi er bedre, når det er økologiske forhold, de vokser op under. Der er nogle krav omkring plads, og noget omkring ude, og noget omkring strøelse, og også omkring foder. Og så det andet, det er, at vi er modstandere af at bruge gift på markerne. Vi har slet ikke set, at der er nogen idé i, at man skal føse en masse giftstoffer ud på jorden, som selvfølgelig kommer i planterne, og det får selvfølgelig dyrene. Og så det der ikke bliver omsat af planterne, det ryger i grundvandet. Så det var også en væsentlig grund til det økologiske. Hvad spiser grisene ud over det, der er i jorden og græs? De får korn ved siden af. Korn og noget tilskudsfoder med noget mineral og vitaminer. Hvad er kriterierne for, at en gris bliver økologisk? Jamen det er, at den skal være, altså den kommer fra et økologisk zoo. Ja. Altså, og det er det der med, at man fodrer økologisk. Der er nogle procentsatser for, hvor meget foder, der skal være økologisk. Jeg kan ikke huske hvordan det er i forhold. Men hos os er det rent økologisk alt sammen, for det er vores eget korn. Så. Det tror vi på det. Mange tak. Ja, vi vil så fortælle lidt om den konventionelle svineproduktion. Vi har ikke haft mulighed for at komme ud til en konventionel landmand, men derfor har vi lavet et lille fint PowerPoint til jer, så vi kan se det. Yes. Svinestallen, den er opdelt på den måde, at grisene de kommer ind i sådan en bås, og så står de derinde. Og der lægges rigtig stor vægt på, at hygiejne og materialer, de er så gode som muligt, så det bliver mest muligt optimalt for miljø for grisene. Det vil sige, at de får en god ventilation, og så har de også plads til at lægge sig ned. Og som I kan se, så har vi et billede her af en svinestald. Og der kan man se, at båsene her
hvordan at de er opdelt i en svinestald. Ja, så vil jeg fortælle lidt om pattegrisene. Der bliver født ca. 33.000 pattegrise per farm i gennemsnit om året. Og når grisene bliver født, så bliver de anbragt i sådan nogle specielle båse, hvor det er, at soen ligger ned, og så at grisene kan komme hen og så dige. Og der opholder soen og pattegrisene sig, indtil de er færdige med at dige. De diger der. Ja, nom. Det er en glad mand. Glad mand med glade grise. Ja, som man kan se, så er det transporten, der er gang i her. Og transporten, det er en speciel lastbil, de bliver bragt i, de her grise. Og det er i små grupper i gang. Og så er det typisk 2 etager. Og bliver lukket inde med sådan en låge-ting. Og EU's nye regler har gjort, at der skal sprøjtes vand ud over grisene, når de står i den her, for ellers så bliver det for varmt og ulækkert. Og vi har så snakket med en økologisk gård, som kommer senere, men de sagde, at deres grise transporterede de selv i en speciel trailer, hvor at de også i små grupper er i gang, og så slagtede de dem selv ude hos dem. Yeah. En konklusion. Vi kan konkludere, at det kommer lidt an på individet, om man synes, om det er bedst at have et konventionelt griseprodukt eller et økologisk. Det har været lidt svært at finde ud af, sådan, hvad er det bedste. Altså fordi at en økologisk gris, den er tydeligvis gladere, men en konventionel gris, det er bedre, fordi på den måde, at det er billigere for os at få grisekød. Hvis man spørger en konventionel landmand, så vil han sige, at det er jo klart bedst at have et konventionelt landbrug. Måske vi har ikke haft mulighed for at kontakte en, men der er så også, altså, ja, og økologen han vil mene, at grisen er gladere, og det er bedre for dyrevelfærd, at de er økologiske. Og så i sidste ende, så om det er en økologisk gris, eller om det er en konventionel gris, så bliver de behandlet på samme måde på slagteriet. Og det var det, vi havde. Ja. Ja.